Vi er tre klar, hvis det er. Jamen, jeg ved ikke, hvis vi skal... Hun Esther så sidder selv og spiller. Så jeg ved ikke lige, hvad planen er. Og hvornår vi skal spille også. Jamen, hvis vi skal spille 5-5 mod Esther, skal vi lige have et hold. Lække hold. Okay, grineren. Esther wants to know who your team is. Me too. Men jeg tror, jeg er spritig klar. Nikolaj er vist også. Skal vi lige prøve at lave en lobby her? Nikolaj er spritig klar. Get spritig in there right now. She still hasn't built hers. Me neither. Hvem er det der? Mads. Ej, jeg tror... Okay, altså, vi kan godt prøve at køre den helt tryhard her. Fordi spritig og Mads, de er så ret gode. Spritig and Mads is pretty good. So, how good is Esther's team? Because she needs good players, or else they will just get lapped. I don't know if Esther has more than one pro. I have no idea. Ej, den virker ikke. Jeg tror, vi er team nu. Okay, jamen har Esther. Esther har sgu da smule... Esther is mad because she wanted Mads. Bro, what does she mean? Me and Mads goes... We go way back, you know. We talk 2015 here. Old buddies. No chance. Esther tager pain med. Jamen, hun skal bare finde nogle flækkelademader. Because we have a pretty good team right now. Right now. So Esther need to pull up with the big squad. Urangeret. Kan vi boing med for vores hold? Hej, Jakob. For helvede, de blev knippet fuldstændig, det her. Ja, vi kommer til at løbe dem over, jo. Det er der ikke nogen grund til. Det er lige før, vi skal boing med os. Så er vi altså rimelig stegt. Ja, så er der altså smæk på. Ja, så kan jeg lutte for. Så bliver der altså en ægger, måske. Muligvis. Like, he thinks we're gonna lose. Like, he's like, picky better players. How do you guys feel about that? Okay. Og altså hun er, de er godt nok optimistiske nok. Var det ikke ham der bull? Ja, masser af confidence, jeg kan. Confidence det hold. I'm gonna get carry this game. So I'm not saying anything. Hvem skal hvem synes, har vi ikke alle manden på vores hold? Altså, hvorfor er der så mange på det hold her egentlig? De mangler med mig Bulluf. Bulluf. Hvor er det helt klart? Oh shit, hey! Lille hej tilbage. Hey. You are some CS. What up? Esther, this was not my map pick. This was completely randomized. Huh? Me no map pick. Me no map pick. No, this is ugly also. Ugly? Ugly. Jeg havde sådan en duel dernede af. Altså, jeg kan godt se, at hele brokeren er på spil det game her. Hvis vi taber her, ikke, så er det altså... Så er det bare for og jeg skal lige... Min kvælstats, de skal altså lige ved. Jeg sidder og tænker på stats alligevel. Stats er over ved det. Stats er varmt. Lige præcis. I think Nuke is a fine map. Nå, drenge. Hvor fuck sidder I? Det er just complaints. Har du TS, eller så må du bare... Vi sidder i Shrek og Smæk. Trigger smæk, mate. Det er ikke pistolen, Jakob. Han tager de par. Nå, det er der, det er sådan. Nej. Mad, der troller. Hvad fuck sker der? Hvad fuck foregår der? Altså, jeg er forvirret lige nu. Jeg er helt varm knyver, jo. Hvad laver du, Pate? Du står bare og kigger på dem. Jeg ved det ikke, mate. Det er helt galt. Er du ude efter en CT, eller hvad? Jeg vil gerne bare kigge på nogle mandene. Ja. Skal du udtale Page som Page? Ja, men han hedder Page. Page. Jeg hedder Page, for det første. Page IP. Han hedder Page. Ja, jeg hedder bare Page lige pludselig. Ja. It hurts. I loved her. Nå, du kommer til. Skal vi stikke 5 rampe bare for sjov? Bare fordi jeg svarer på rampe? Hvem står stille der? Vi booster rampe. Ja, kom. Kommer til at rampe, jeg er blød. Oh. Du var sgu indenfor. Ej, det var det skud af i tid. Skud af i tid. Altså også mandet, synes jeg. Jeg synes, det er kvittet. Ind lige her. Oh my god. Nej! Jeg har ringet. Lobby. Lobby side. Og heaven. Heaven. Lobby side. Lobby heaven. Heaven sidste. Sidste heaven. Jeg trykker på bomben, kan du? Jeg tror, han kommer gate, mate. Ja, jeg har gate. Jeg holder den. Pas på højt. Ja. Ude højt, mate. Ude højt. Jesus Christ. Du skal bare svinge mellem begge dele, mate. Hvad laver du? Det gjorde jeg sgu da også, mand. Det gjorde du da ikke, når han kan lidt ud højt. Du kan svinge det jo også. Du kan ikke, altså... Kan du
basically GG, den er tabt. Den er tabt. Ja, godt nok, altså. Exit game, jeg må da godt rappe på dig bagefter, når du kommer til det. Ja, altså, ja, det er bare fordi, du har spillet den anderledes, altså. Altså, jeg har spillet den anderledes, den der. Ja, det tror jeg alle med hjernen havde. Nej, du holder du faktisk kæft, altså. Jeg tror aldrig, jeg har hørt Mads sige så mange gange, når jeg spillede Clutch Situation. Jeg har aldrig hørt det. Tak, Mads. Det er jo godt spillet, men jeg tror også, jeg har spillet. Jo, fandme godt spillet, så har jeg ikke gjort det. Jeg skød lige en backside. Er backside der? Det gør jeg ikke lige meget hvad, mit dig er skæv. Nej, udenfor. Main. Main. Udenfor, han svinger i hjertet. Åh, oh, oh, okay, jeg står en færdig gjorde mig lige der. Jeg har ramt. Jeg har givet en 52. To i hjernen. Kniv, spred. Spred et kniv. Nu skal den lille pige ikke begynde at brokke sig igen. Oh my god. Det er dig, han snakker til P. Ja, whatever med jer, mand. Whatever. Nicolaj, han vil gerne have teamspeak, tror jeg. Men vi bliver kørt over her. Send ham lige P'en. Han... Ja, hvem sender ham i her? Det er nok mig, der skal gøre det. Tror jeg også. Jeg er mod Esther, jamen. Spiller gatter. Hey, John igen. Så. Udenfor, tror jeg. Udenfor. Kakate, jeg kører ned allerede. Der er ikke nogen nede endnu. En nede. Ja, der er ikke nede endnu, men han står og svinger udenfor. Ram to gange. Er der ikke nogen main? Eller lobby hedder det? Jeg kan ikke se noget i lobbyen, så videre. Jo, en back lobby. En nede. Back lobby, Jack. Nice, Nicolai. Back lobby? Nice. Ja, herude. Nice, det er Nico. Her, mand! Ja, det er Nico. Han sidder, han lå ud mod hjertet. Sidder med stream i baggrunden, mand, for at høre jer. Han er udenfor. Okay. Ja, Nicolaj, han er sgu mødt op. Han er sgu mødt op først på kamp. Ja, det er fordi det er så imod Esther. Det er fordi han ikke sidder på teamspeaken, så kører han sgu bedre. Jo. Så skal han også lige vise sig selv foran Esther jo. Frem med brystet og sådan noget. Kan det have 3-level, 3-level simplayers? Okay. Jeg spiller så lidt over det hele. Jeg tror sgu bare, jeg er running man. Lad os nu bare vinde 16-1. Jeg skal ud i luft 100 og lave bolognese efter. Det bliver lidt svært. I har to runder allerede. Nej, okay. Okay. En. En. Åh, ja. Efter, der skulle ramme dem her. Deep yard. Ja, første. Nej, en ud. En ud af. Jeg bliver skidt på lige nu. Det tager vi ned, Jørgen, ikke? Nej. Altså, jeg vil bare gerne på 10, så jeg kan ud og løbe. Jeg skal ud og løbe maraton. Men jeg kan slet ikke fokusere lige nu. Det er helt vanvittigt. Jeg spiller så mange games i dag. Jo. Bare vent til 10, gutters. Så går det helt galt. Så går det sgu ned. Jeg skal spille alt for mange games i dag. Holy shit. Hey, ikke det der nu. Ikke de der undskyldninger. Men har du en 9 sejr, Steam? Spørg bare. Smuk udenfor. De ligger kun træerne udenfor. Oh yeah, smuk, de kommer andre, dreng. Hvor sted hen? Vi hiver. Vi rykker. Er det ikke, vi rykker ham? Jeg lytter dig. Jeg kan sgu ikke. Udenfor. Ej, de sidder faktisk og tryhard, og hvad sker der? De kører default og alt muligt sjovt. Ja. Jamen altså, hvis de skal have en chance at vinde, så de er nødt til at køre fuld. Flash udenfor, flash udenfor. Lad mig lige snuse. Sover du, eller hvad? Jeg har ikke nogen plads, jeg har ikke nogen plads. Var det dårligt. Gate, en gate, en gate. Jeg kan ikke fokusere. Nej, jeg skal have 42 på side. Vent, hvad? Det er Esther, det var hende, du var hjert. Nej. Jo, der er hvad? Kom. Altså, det er ikke Esther, hun rensede mig seriøst lige udenfor. Hun rensede også mig i første runde. Hun har også fået en ny gamingstol. Åh, ja. Oh, ja, selvfølgelig. Gamingstol peak, altså. Fucking genius, man. Brady, du har alligevel dunket Deagle i dag. Skal du ikke lige vise det? Åh, det synes jeg der. Nu bliver det vildt. Ej, hvad sker der nu? Var der en, der livet, eller hvad? Det er svigt. Så Nicolaj røg ud. Ja. Han kom døren igen. Jeg lige buede ham op, så vil han bare ikke være. Oh, yeah.
Han er joinet igen. Jeg bliver sgu helt ked af det. Nu rammer han ikke noget, han skal lige have mere FPS. Jeg står bare sammen, ikke tage mod det hold her. Nej, bare roligt, prøv at vente til vi rammer 10 siden, så går det, ned. Ja. Det er en meget satset strategi at køre. Ah, nej. Ja, det tror jeg ikke, Næs. Hun fik sgu med en smuk i hånden. Det kan han så to også. Dør, to dør, to single. Jamen, jeg kan ikke ramme noget. Ud af. Den er iskold, bror mand. To døde. Det er dig nu, Jacob. Altså, ja, der ligger en deal gate. Hvad er nu så? Det er nu. Ja, hvis nok vi snik donatet væk. Er det der? Det er faktisk to. Fire kugler, tre kills. Kom. Det er nej, for du. Nej. Jamen for helvede. Nå. Lige gang. De leger jo med at skutte os. Det gør de faktisk lidt. Men det er de leger faktisk lidt meget med os nu. De har os i lommen. Altså, der er nogen, der ikke gider at holde rampen, så jeg bliver sendt rampen. Nå, så lad os holde os bedst. Lad mig holde rampen. Nej, du lå. Man kan afsløre, det ikke er, at den går galt. Hey, knæs. Jeg sætter farten ned. Det er fordi alle indgange, der skal holde af, bliver solgt. Til Stangler, Chris. Hvad holder hun, mand? Hvad sker der nu? Hvorfor løber du bare ud af døren? Du er med på, at du ikke er T lige nu, så du skal ikke løbe i art. Vi kan godt komme ned mod Secret. Nej, nice, du fuck, du ses. Du snuser sig. Du er død til Afrika. Du er mere iskold end en farmkola, mand. Ja, tak. Du snuser ses pixler, det mener jeg. Ja, ja, selvfølgelig. En op på gaten. Gede 96. Bag rød. Åh, der er en mere. Ja, sidste er der, sidste er der. Kom på gate, eller hvad? Nede rød, tror nej, jeg. Nej, nede, han er nede lige ved rød. Container. Den ved rød. Bag rød. Container, det er sgu da ikke Warzone, vi spiller, mand. Det er sgu da en container, mand. Det er... Bag AP! Han er AP, jeg er til power, mand. Lækkert team. Vi er tilbage nu. Er Nicolaj også kommet tilbage på TS? Jeppa. Hold kæft, mand. Nu kan vi ikke tabe, jo. Eller et eller andet sjovt. Hvordan der? Så har du lige købt alt muligt, når du har. Jeg skal altså ikke ud. Jeg løber for meget. Jeg har meget krudt i røven. Jeg skal ned og holde en pixel enkel ned i rampen. Kan du ikke bare holde af i side? Jo, jeg spiller bare hot gaming. Kom. Jeg tror, det vil være smart. Ja, mate. Det er og skal fandme et af så meget fart på. Skønnet i bund. Rampestræ. Ja, døren er nettet. Jeg slår du, fucker døren. Der er ikke nogen, der løber på den endnu. Find ned. Jeg er blevet skødet der. Okay. Flasher højt. Jeg holder hot. Intet hot. Nej, sygt. Flash ud. Den virker, den der. Jeg flasher igen. Flasher højt. Flasher højt, Mats. Det er nogen. Er de crosset? Nej. Crosser. En trofæ. Push bag ved rød her. Super helt tilbage til baglobby. Ja. Jeg falder sgu for højt her. Jeg kan ikke se noget herude, Jacob. Det er bare i orden, Daniel. Jeg har 88 på rampen. Jeg kan ned. Kan det ned rampe? Der er ikke en ude endnu. Ikke ned. Der er en backlog. Nej, der er nede under. Der er ingen ned. Eller ude rampe. Det er mig. Men der er ingen ude rampe. Jeg må til. Han er lavet ud i sprit. Bare der mig. Bare gem. Jeg har ham, bror. Nej. Stille og roligt, ikke? Det er backlobby, by the way. Bare lobby. Ej, så skal jeg lige. Kommer han her? Oha. Ej, han står TT i delen. Er det 100? Kun sagtens være. Det gør han. CT. Ej, baglobby. Grib! Yeah! Hvad fuck, jeg har lige lavet noget damage med den der scout der alligevel. Jeg har shot ham 86. Jeg har fået en M4. For det, boys. En lille M4 til mig. I er skrald, vind nu noget elo. Jamen, vi er skrald. Ja, det er sgu ikke råd. Det er spritty. Peter Pac-Man. Oh. Lækkert. Ja, nice. Altså, jeg var ikke helt stoppet nu, da jeg skød ham der med lige. Lad os gå op lige igen. Hold kæft, jeg laver FPS inde. Jeg kan. Kan du køre ned? Ja. Jeg er nede i vinden. Silo. Øj, der mangler på Silo. Jeg kan få den lige ud af hygge. Jeg er med derude. Nej, nu må vi stoppe. Jeg skal ud og synge. Der er en closer. Ja, nice. Ja, så er en deres foran. Hold kæft, jeg var bait der, mand, hva? Ja, det har der, Jacob. Rolig. Det er helt stille og roligt, ikke?
Vil du gerne upgrade, Jax? Hvad? Ja, jeg er sgu hurtigt missen. Åh, oh, ja, ja. Har du fået del over sådan noget? Nej, det er ikke, det er ikke min. Okay, jeg skal arbejde i land, jeg kan godt mærke. Nej, det er ikke min, det er ikke min. Er det Landia peak med den del over? Landia peak? Landia peak, no. Jeg er jo hvid ude for. Det er fucking peak. En rampe. Det er fucking Funkeland peak. Det kan jeg lukke for. Over på gaten. Ovenpå? Du er fake. Åh, han skal have 90 rampe. Nej, hvad er det? Det er timing. Kom rundt om. Gør Savage til venstre og venstre. Tæt dig. Jeg blowscoper ham, men den er værd. Han er AV dernede. Verdens bedste. Hvad? Er det en flash, der kom der? Fuck, jeg er forvirret. Hvad laver du? Hvorfor flasher han der? Hvorfor spiller du med penge? Med penge? Pengeboost. Nå, men det gør jeg ikke. Jeg har bare gået den tiden. Ah, han altså, bor jo nærmest i Sverige, jo. Sidder på internetdeling, det er helt sikkert. Det kommer jeg ikke til at se, Knas. Jeg er på internetdeling. Internetdeling, det er altså 50 penge, hvis man lukker alle penge på bilen, kan jeg fortælle dig. Hans nabo, det er server. Der er noget ude i hjertet. Flasher outside. Efter hun har tagget ramme. Flasher igen. Fake, jeg kommer op secret. Jeg ved. Er der nogen, der hjælper manden af, eller hvad? Nej. Nej. Jeg er da hot. Døren er åben. Ind over rampe. Jeg smukker dør. Bro, hvad er det der? Ud rampe ind, måske. Jeg kan ikke se noget i hjerten. Nej, der er selvfølgelig ikke noget. Jeg tror, de er tilbage. Ud rampe. Ja. Ind tagget. Jeg løber ned. Jeg tror sgu, du har ret, bro. Zoomer dør. Zoomer ind hot. Ind ude. Svinger. Tæt hot. To hot. To tæt hot. En død bams. En til. Døren. Du kan bare gå under, hvis det er Jakob. Ja, ja, ja. Han er evig mod rampen, høj måske. Ja, bare gå under, så kan du så kan Daniel få kildelsen. Åh, han er, han er! Sidste var tæt, det var ham hotten. Ja, det var det, han der mod rampe. Ja, det er fint der, Jakob. Jeg er på vej under høj her, Jakob. Bare skal retake af, det er fint ikke. Hvad fanden er han henne til? Unknown. Det kan AV ramte. Tror I sagde, vi køber over i en masse skillende på Messi. Mertens er verdens bedste, og Pacen er også god. Det er spritig også. Penge er det i hver. Penge er det i hver. Så der er 300 ILO difference, så er på ILO set, så burde vi køre dem over. Op på... Op med lapperne. Jeg er bare alene på den der, det er klart. Op på duberne. Op på duberne, dreng. You're right, Jax, you're getting carried. Yep. Nu fokuserer vi lige, så vi vinder, ikke også? Ja, skal vi lige sidde fuld tryhard, eller hvad? Ej, du er ikke fuld tryhard. Udenfor. Det her, det giver ikke mening. Jeg tænkte lige at spread 4K, Jakob, så jeg hævde dig sgu lige med i... Shit, hvor er jeg sagt. Elvis vil sprit ikke lade hende vinde. Oh my god. Smid lige. Smid jer, men smerts. Smerts. Var det 10 eller 10 eller hvad? Ja. Ja, jeg tænkte det sjovt nok. Spank for your own team. Nej. Grenade out. Hold med. Oh,
rampe, hvad hedder det? Stor rampe. Single, oh, ja. Fuck. Jeg kan nok whiff. Nej. Hvorfor skal han gå ud og kigge den der? Jeg skal bare have en dybere vinkel. Hun rammer altså nogle klamme skud nogle gange. Ja, men Døren. Single. Ba. Jeg skal bare have en AK. Er det den der havl, du har tænkt dig at give mig? Var hun ikke her? Jo, hun var døren derfor. For længe siden. Vent lige lidt. Ja, hun er i nærheden. Jeg tror, du har vundet den. Hej. Det kan A, hun er A, er det ikke? Er det ikke en A, der? Har du den? Du ved, du har den. Ja, han har. Det er bare sådan en motor, der ikke kan starte. Fuck, det er fedt. En motorcykel. En motorcykel. Det er så confused. Altså, hvem var det, der sagde, jeg havde den? Jeg sagde, du havde været. Ikke for noget, men du lyver ikke. Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Kun nogle gange. TT. Hold det ud. Ja, Daniel. Du skal have mere eller hvad? Jeg skal også ud her. Nej. Jeg rykker dig. Det var plads. Ude indenfor. Pæ, altså. Det var fandme ved, Riz, at lade hende leve og så vinde rundt alligevel. Banan. Hey, Riz. Jo, vi skal have risengrød til aftensmad. Det er faktisk det nye, når man skal have risengrød. Det er risengrød. Det er risengrød. Jakob, du ligger på banken lige nu. Ja, det er godt. Din chat, fuldstændig. Har... Også i virkeligheden. Hvem skal have nogle riskicks? En helt god rismix nede for frysup. Ligesom syb mod North, eller hvad? Næ? Hvad? Spis en riskicks? Det er ikke, det skal jo i chatten. Ligesom syb mod North. Jeg tror, det var en ninja der. Jeg kan mærke, at det kommer ramme her, Spritty. Det kan jeg også godt mærke. Der er far på outside, måske. Kan jeg få hjælp af outside? Der er en god position lige nu. Lyd. Rampe noget. En eller anden skyde pæge. Hold nu kæft. Har man højere, eller hvad? Det er rød. Ja, jeg er på vej op secret her, Jax. Nej, der er en rød også med AV. Rød med AV. Sikker. Der er en op på siloerne. De er to AV'er. Hvad fanden? Altså, Heroic tabte, så er de til EG bare lige... Jeg ser ingenting rampen. Elvis. Ja, rampe. Nej, det mener du ikke. Jo. Hjerten er trukket i hvert fald. Single. Nej, hun er ikke trukket. Hun står stadig derude. Hey, du troller! Der er bare stadig ingen rampe, jo. Der er en, der er dinget. Hun lige ved sin hoved. Ja, dum en plagueflæsen her, og så det er sej. Det er Elris, og så have den her herf her. Aha. Jamen altså, du giver hende en chance, det kan jeg egentlig godt respektere, Jax. Alle kan gøre det her. Nej, det kan de ikke. Det er kun mig. Nej. Vi får professor Rev. Løb lige decoys og smid med døren. Og så rush ramme til under højre. Nej, det er bare sådan en typisk face strat det her. Det er bare så du kan lige... Kan vi ikke... Nej, det er et total strat. Kan I, hvad hedder det, bokken på B-dørs? Ja, mate, jeg har set det. Ikke det der nu. Jeg kan bare ramme den til under højre. En rampe, bag kassen, to rampe. Jeg løber bare ses! Under højre. Op i højre. Nej. Bliver skoven. Jeg er på floor, jeg rammer. Kæft, jeg rammer. Jeg er på floor. Ud på floor, når det går. Smuts. Bare løbe! Okay, Pag. Oh! Du blev... Nej, han er i venten, Spritty. Oh, mit aim! Ja, Jakob, ja! Woo! Det er sådan også sygt at freefire 5 sekunder, før han kommer.
Skød du inden. Der var i hvert fald godt gang i den. Jeg tror, det var minimum 10 skud, inden det var, han kom op. Nede i vent. Det tror jeg også. Okay, jeg må ringe ned i vent, mand. Jeg tror, de laver en goofy play nu. Gå lige væk! Ja, nu, gå lige væk! Nu, snus. Gå lige væk! Jeg skal lave cardio for helvede! Gør plads! Gør plads! Gå væk! Ja, oh, hey, Nikolaj! Du får lige et postkort der. Hey, hey! Jeg tror, nogen er pushet bagfra! Top, top silo, top silo, pas på, top silo! Hop du bare! Top silo bagfra! Har du silo, død silo! Ja! En! Og jeg er blandt... Smoking! Nej, du blander først ikke helt. Den er på B. Ej, der er en deagle. Ej, hvor lækkert. Måske ikke jeg lille. Det kan jeg løbe først her, Jakob. Jeg er low. Prøv at åbne døren, Daniel. Skal du sådan trade mig, når jeg kommer derned af, tænker jeg. Hvis der er dobbelt. Hvis der er her. Her, mod vinduet. Jeg smoker. Nej, det skal jeg ikke. Hvem er der? Windows. Ja, vinduer. Ja, ja, jeg kigger dig ikke, altså. Ja, Jakob, du er det er sikker, mand. Ikke i tvivl. God control, gutter. Control. Hallo. Nu laver vi... Nej, nu laver God vi pitspil. Godt, God Basmar. Jeg vil droppe en, Jakob. Ja. Altså, mig og Jakob har aldrig tabt en klods her, nok når du kunne bare tage den, Nikolaj. Det er fint, ikke? Bare tage den. Godt, Bas, jeg. Altså, nu fik jeg også lov til at one-tap Vester for en gang skyld, mand. Jeg fik to jeg løber hjertet, med en lille raid. Tusind tak, bro. Den sidste nede i secret er en noob. En noob? Fuck, man. Vi løb det forkerte sted. Hvor fede udenfor? En. Det får jeg... Nej. Hold. Nej, det var dårligt. Det var virkelig dårligt. Nej, jeg skulle ikke lige tage trade. Vi bliver helt nervøse af. Altså, ham der siden der, han er jo da godt nok helt ristet. Høj, hvorhenne? Høj på coke. Jeg er nede B. Okay. Nej, du er faktisk noget secret. Jeg er nede på secret-misen. Jeg er bare af. Gør du det? Ja, en høj. Nej, vent. Ui. Brady, han er på tur. En høj her. Det er instant. Hvad med lige før, at det der? Han kan være... Han kan være døren. Ja, du kan smoke den, hvis der. Kom. Er der ikke en event? Nej, jeg tror... Jakob! Det måtte jeg vente på, og så er de glade. Tag senere. Okay, du har aldrig været væk i det, Spritty. Hvem kaster mild? Gør du. Hey, Spritty. Thanks! Jakob, jeg elsker, at du bare smukker default, i stedet at smukke døren. Og så er du sådan, så lever du bare med bomben i hånden, bare som om han ikke er der. Det var fucking fedt, det der. Jeg vidste ikke, han var der. Du lavede PC moves, altså. Det var fucking fedt, det der. Jeg vidste ikke, han var der! Nej, det er der sgu da ingen, der ved. Jo, kunne du være sætter? Ved du ikke? Awareness! Awareness? Aware! Altså, jeg har de kommer til at slå tæt udenfor, fordi jeg har løbet... Jeg har skudt 3 udenfor... Jamen, du skyder mig. Åh... Hold op, jeg ved... Lad være med at skudte mig i hovedet! Jamen, så er det i hvert fald lidt foran mig! Men altså... Det er brændt ud. Hvad så, Mads? Ja, mere! Nej, nu, Mads. Mere! Mere! Mere, Daniel! Daniel! Daniel? Dreng, hvad helvede, dreng! Hey, du skal kun have en kugle tilbage, så tænker jeg. Ej... Fredi. Skal jeg få et smid her? Jeg kan bare sige, Mads, han var safe efter mig der i hvert fald. Gangster, jeg kan blive smidt ned. Jeg skal lige have en Vitalosus her. Okay! Thank you. Du er lidt muted, Daniel. Fuck you! Ud af med dig. Nu har jeg også lavet lidt cardio ude på Jarp. Jeg er lige oppe på siloen og leger lidt. Han er oppe på blå 100. Flasher. Han er oppe på blå død. Den virkede. Jeg har været kraft med egen øjne. Høj, skat 80. Nice. Ja, så er der fandme, fart på, Jakob. Næ. Ølskolen er på. Hvor fanden blev hun af? Der blev uddelt salathoveder. Hvorfor? Tag den, hvor den. Ej... Du bliver virkelig udstillet. Med soja og Remo lyder fandme ulækkert. Hvad ikke... Remo er det ikke bare sådan mayo med agurk i? Ja, det er syltet agurker der i, eller sådan noget. Jo, kapers og sådan noget. Ja, jo, sådan noget okay, der. Okay. Mads, look at this. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Der er den.
Lad mig se, Sprint. Ah, jeg vil hælde mit movement. Udenfor, de flasher udenfor, Jacob. Det gør, hvad det er udenfor, tæt. Mange udenfor. Øj, der er bare en. Oh, ja, der er økobamse, Jacob. Ja, ja, økobamse, ja. Der er en, der står tæt boksen herude. Kom nu, hjælp mig, Sprint, I for helvede der! Nej! Ej. Ej. Ja, Sprint. Tæt dig på. Warzone, Warzone sniper, kom. Ja, hej. Han er høj. Du var lige fake-pigge ham, ikke? Ja, ja, men jeg skulle lige gøre ham bange. Du spurgte, om man kunne spise fufu med Remo. Det har jeg aldrig spurgt om. Hvad er det for en anklager at komme med? Bossmanden, han er sgu inde i chatten. Og hvad spørger du også sådan noget mærkeligt noget, Jacob? Hvem er det, der er imposteren her iblandt os? Bossmand. Dus! Jeg hader remoulade. Det er så meget, jeg spørger. Og så er der folk, der hedder Chili Mayo, de skal søge danlyses. I dag, jeg skal lære at sige flugt, flugt på dansk. Flugt? Første! Anden! Nå, en med main. Ud, ud. Nå, han er død. Jeg tror, main er om på hotten nu. Ned i vent. Lidt om på hot, tror jeg. Det er bare ned i vent. Nej, ikke noget jeg holder i hvert fald bare Sigurd, så er det for lavt, hvis jeg vedkommende er ned i vent. Vi skal have bombelademaden med. Den tænker jeg bare, du har styr på. Aps, banan! Hvornår? Hvornår? Jamen altså. Du piker legit på den nemmeste måde. Ja, og Esther, hun whiffer bare. Jeg ved ikke, hvordan hun kan whiff det skud. Det må jeg indrømme. Altså, sygt, vi tager alle T-runder i streg lige nu. Altså, ja, ja. Det er jo det, jeg tager, Jacob. Vi skal bare se siden. Det var det, jeg sagde, vi skulle bare lave cardio. Kæft, du er bare en T-mis, du er. Ja, mate, jeg er mega T-kriger. Pommes med Raymond er sådan en rigtig god caféfrit, og så bare sådan en grov chili mayo. Er vi enige? Åh, er vi enige, mand. Jeg rører lige igennem Bangkok-låget på min Seat, mand. Det er da helt sikkert. Når du siger caféfrit, så er det fordi, at du er en af de der bakker. I de der tyk frit, er der ikke den der klamme, ubesonlige McDonald's-frit der. Begge to der, begge to der. Clutch med bind for øjnene. One tager begge to, så er du fandme noob. Ja. Ja, han skal han virkelig komme høj nu, eller? Heldigvis, du fylder først. Ja, det gør han faktisk. Op. Mario vil altid... Remo vil altid være med, at jeg lyder usundt. Instant. Jeg kigger væk, når han er der. Ja, nå. No. Men det var godt nok et hyggeligt game, drenge. Åh, jeg bør kunne go free den. OG. Det blev godt nok tæt. Hvordan de kunne... altså, chili fritter med chili mayo, ikke? Hvad fuck, altså, jeg fik jo ikke chili fritter. Jo, jeg mener sådan noget chili, eller sådan med masser af krydderi ovenpå, forstår du? Ja, jeg forstår. Nej, timian og parmesan ovenpå, og så lidt salt. Det sneakers. Åh, ja, de der, hvad er det? Det er det. Jeg ved det, jeg skal bare have, altså jeg kan godt spise imens, hvis det er. Nå, men tak for gamies, jeg skal lige have noget mad. Ja, det er færdigt, Jacob. Det var fornøjelse. Det er bare i orden. Åh, nice!